Han er så dejlig, når han sover op. Akka. Nå. Jeg ligner en lige nu. Ja, yeah, same. Du bruger da min fucking god. Jeg har krøllet hår i dag. Okay. Hej venner, jeg ligner et lig, men den her video er stadig eller kan. Hej venner, jeg ligner et lig lige... Okay. Hey venner, jeg ligner et lig lige nu, men den her video, den er alligevel lavet. Var du okay? Alligevel? Nej, fordi det var alligevel, fordi selvom jeg ligner lig, så den alligevel betalt som drøget af Via Design, som er genialt. Okay, men den her video, den er sponsoreret og betalt af VIA Design, som er Skandinaviens største uddannelsessted. Hey. It's Kylie. I dag skal Frede og jeg til et modeshow, og klokken den er 8, og vi skal sådan gå herfra 8 hver. Ja. Vi skal også mødes med Louise. Okay. Vi skal også mødes med Louise, Madsen. Ja, Madsen. Hej, Emilie. Ja, vi skal gå en halv time. Nej. Jo. Er du stiv? Ja. Gud, jeg har lidt travlt. Ja, vi skal ikke bade. Ja, skud bedre. Så vi har en lille smule travlt, så nu skal jeg lægge noget makeup. Og så tager jeg bare med på min rejse i dag til mit allerførste modeshow her i Fashion Week. Hej, vloggen. Når du skulle hælde det lige være. Så kunne man lige, når Millemusen var i gang, var. Nå, Fred og jeg blev egentlig lidt stresset på en eller anden måde. Og jeg føler mig så grim af mit tøj. Same. Og vi føler os så grimme. Altså, okay. Der er lige noget klamt. Ad, fuck, du ligger på jorden. Der er lort. Fuck, du sjov. Tak, skat. Ja, jeg er fucking klam. Lige se min nej, men... Ja, mine øjne er helt hede. Er du klam? Endemens, der er mine øjne ikke hede. Dine er altid hede. De ligner små 10 sekunder at se dem. Du er fucking lang tid til, vi skal med vores bus, Emilie! Du smitter helt derhen, skat! Nå, hej. Jeg er der har ved lyde. Hvad? Ha, ha, ha. Krammer. Nej. Vores bus kommer først om 8 minutter, den skulle have kommet fra 4 minutter. Så har vi lige været rigtig mandfolk, bare. Jeg har nok mandfolk i mit liv. Det er vores bus. Jeg glæder mig faktisk helt vildt. Ja, det gør jeg også lige nu. Fordi I er meget lysere end min. Fordi jeg dapper lidt på den. Jeg tror bussen den er der, så vi venter lige på Louise, og så går vi hen, hvor vi skal hen. Iggy, det er så koldt. Hej. Frederik er din største fan. Jeg er Louise. Hej. Nå, så var man ikke vigtig mere. Vi er bagved, og vi skal bare gå rundt og tulle lidt, tror jeg. Og kigge lidt på noget tøj. Det hele er lidt sjovt med malerier og sådan noget. Er det ikke de der strips, ja. Okay, så vi er alle sammen sidder her. Hej. Hej, skat. Stemmen knækkede bare. Og vi sidder bare her, vi er klar. And I'm director of education and research at VIA Design. I hope you will be inspired. Thank you very much. Se det, og nu skal vi ud. Jeg synes, det var rigtig godt. Det var mit første modeshow, jeg nogensinde har været til. Også mig. Og så synes, jeg har aldrig været til det før. Forumstation, hashtag af nu. Kaching. Vi er lige nu på Forumstation, og vi skal på café overfor. Nå, jeg må ikke være med. Du er lyder ikke. Nu skal vi lige gå, fordi hun er kedelig og skal i skole. Fordi jeg gider farvær lige så over. Selvom hun har fucking tegning, og hun har bare at blive, men det gider hun normalt ikke, selvom hun har en farvær, for eksempel. Jeg må slet ikke røbe det her. Nå, så vil jeg gerne sige noget med til Emilie. Ja. Vi ses snart. Hvad har jeg svæske? Vi ses senere. Efter skole. Ja, eller noget, ikke?
I se. Jeg skulle lige til at kalde det Carl. Farvel, Carl. Ej, det er virkelig. Ole, ikke? Flat, please. Skal vi prøve at danse? Du dabber den her vej, er klar? Du dabber sådan her, og jeg dabber ind under din arm sådan her. Okay, 1, 2, 1. Nok, så ikke mere plads. Jeg har været i skole, og nu skal vi ud og spise vores bødder. Nej, vent til at sige det, så jeg kommer home. Nej. Hej venner, lige nu der sidder vi i toget, og vi er på vej hjem. Vi har været inde og spise bødder og en masse fisk. Men ellers skal vi bare hjem, så skal jeg lige pakke nogle ting. Jeg skal lige måske i bad, jeg ved det helt. Jeg ved ikke med overskuddet. Skal jeg hjem til den pløje tid, skal vi hygge. Og måske skal vi også bare. Frederik og jeg, vi er lige kommet hjem, og nu skal vi lige være her i 20 minutter og en halv time, lige at slappe af og lægge benene, og så kører vi igen mod lufthavnen, hvor Frederik skal flyve, og hvor jeg skal være sammen med nogle veninder. Og jeg vil egentlig bare afslutte vloggen og sige tusind tak, fordi I tog med, og så håber jeg, at vi ses igen meget, meget snart.